Har du på film? Ja, lige nu har jeg noget på film i hvert fald. Hvad er det, jeg skal... Hvor siger du, jeg skal stå? Altså, du skal udvendigt på blæresangspusten. Ja. Vi skal ud og stå dybt. Så nu kommer den mod. Ja, rolig nu. Nu kommer den nu. Så er den udløb. Lad den bare køre, og så træk vejret dybt helt ned i maven. Du klarer det skide godt, Lars. Og den... Den er umuligt at være klar allerede. Nej, det er den heller ikke. Men vi skal bare, hvis vi kan tage chancen. Ja, at den ikke har opdaget, hvad der sker. Vil du ikke have det klippet af? Lige om lidt. Men den er ikke klar endnu. Nej. Du skal huske den gamle børnesang. Første gang, der lader man den gå. Anden gang, lige så. Og tredje gang, så ved vi, den er klar. Og jeg er ved at dø. Jeg dør. Jamen, så træk lige vejret dybt. Ja, men jeg dør. Jeg dør. Jeg er oppe og kører. Ja, jamen, det er også. Jeg kan godt lide det. Det er også. Det her, det er helt sindssygt, Lars. Kig lige på mig en gang. Sindssygt det her. Lars han har en vinderfisk på, mand, og vi fejler med den, og vi har fejlet med den i et kvarter nu. Jeg ser det her, nej. Bare lad den køre der. Det er fint. Det er en god afstand, Lars. Så du den der fisk, der var derude? Der var en fin. Det var en kæmpe fisk, der var derude også. Det er dens partner. Jamen. Ej, jeg fik ikke hovedet ind, mand. Den er ikke sikker endnu, Lars. Den er ikke sikker endnu. Krogen er ude, og den er bare fucking vild. Den er død lige om lidt, men jeg skal bare lige sikre mig, at den ikke er rolig nu. Rolig. Fuck, Lars, prøv lige at se en fisk, mand. Du fangede den, mand. Du fangede en drømmefisk. Nå. Tusind tak, din fantastiske ven. Og jeg er ked af, at jeg skal slå dig ihjel. Men jeg bliver nødt til det. Sten han. No! Fuck. Hold kæft, hvor er det fedt, mand. Gør det. Og hvis vi skal lige knytte en kommentar til det her med de gamle rotter, så er Lars, det er 24. år, vi holder Seatrout åben. Så vi har jubilæum næste år, det skal vi nok vende tilbage til næste år. Men Lars er den første i historien, der vinder for anden gang. Ja. Så det er godt gået.